Ugeopgave i matematik B, optagelse 238. Det handler om Carlsberg. Og vi har 4 opgaver, og vi skal bruge GeoGebra i opgaverne. Den første den handler om nogle lineære funktioner. Vi har efterspørgselsfunktion, eller efterspørgselskurve, og vi har nogle antal af enheder, der bliver solgt, og prisen per produkt. Som sagt, det er lineære funktioner, og det er funktioner i formen med forskriften f af x lige ax plus b. Og de hedder lineære funktioner, fordi hvis man tegner dem ind i koordinatsystem, så danner de en lige linje. A og b det er koefficienterne. A det er hældningskoefficienten. Den bestemmer om vores linje den er aftagende eller tiltagende, altså om den vokser eller falder. Og b den beskriver, hvor vores linje den skærer y-aksen, og det er som regel et grundbeløb eller et startbeløb eller lignende afhængig af, hvad vi kigger på. Nu kigger vi så på efterspørgselskurven for et af Carlsbergs produkter, og den er bestemt ved f af x lige minus x plus 1000, og x det er antal enheder, der efterspørges, og y-værdien f af x, den er prisen per styk i kroner. Og hvis vi kigger på den her funktion, når den er plottet ind i GeoGebra, så kan vi allerførst se, at de negative værdier skulle ikke have været med. Og her har vi så startværdien med 1000. Den betyder i den her situation, at hvis Carlsberg de sætter prisen til 0 kroner, så er det hele 1000, der får lyst til at købe den. Men hvis de så øger prisen, så falder efterspørgselen efterhånden, og den falder så med 8 per krone. Man sætter prisen op, indtil der slet ikke er noget efterspørgsel tilbage. Og så får vi at vide, hvad pris skal det sættes for at få en efterspørgsel på 80 enheder. Og det kan man så gå ind og aflæse direkte på linjen der. Vi finder hernede 80, og så kan vi så se, at det er 360 styk. Eller man kan bruge GeoGebra og så skrive det direkte deri, og så viser den også resultatet, at hvis antallet er 80, så er prisen 360. Og den mest nøjagtige metode i de fleste tilfælde, det er at bruge funktionen selv. Så siger vi, at x den er lige med 80, du til x er 80, den er lige med minus 8 gange x, som er 80 plus 1000, det giver minus 640, plus 1000, det giver 360. Så altså sætter vi prisen til 80, så vil efterspørgselen være 360 enheder. Så spørger de omvendt, hvad så hvis vi vil finde den efterspurgte mængde, når prisen den er 200? Jamen så siger vi, så skal y gange de 200, du siger f af x det er lige med 200, og det betyder så, at minus 8x plus 1000 lige med 200, og det giver så minus 8x lige med minus 800, og så får vi en x-værdi, der hedder 100. Så altså ved en pris på 200 kroner, der bliver efterspørgselen 100 enheder. Og så kan man sige, hvem vil give 200 kroner for en øl? Men der står selvfølgelig ikke, hvad det er, de sælger her. Så er der også en udbudskurve. Den virker omvendt. At den følger igen antal enheder og pris. Men her der kan vi så aflæse, at jo højere prisen på varen er, jo større udbud bliver der så også, fordi man er selvfølgelig interesseret i at sælge noget så dyrt som muligt. Så jo højere prisen bliver, jo større bliver udbuddet også.
så skal vi finde skæringspunktet mellem f af x og g af x. Og hvorfor skal vi så det? Jo, det skal vi, fordi skæringspunktet er meget interessant. Jeg skifter lige over til opgaven her. Så vil se, jeg har allerede plottet den første funktion ind, altså efterspørgselskurven, og så sætter vi udbudskurven ind. Og som jeg lige har sagt, altså jo højere pris, jo større udbud, men jo lavere pris, jo større efterspørgsel. Og skæringspunktet, som jeg lige finder ud af her, der siger vi skæringen mellem f af x og g af x. Det er lige der. Det er det punkt, hvor det bedst kan betale sig selv. Og i den her situation, der har vi en pris på 64, og så får vi en efterspørgsel på 488. Fordi hvis vi nu sætter prisen ned til 60 kroner, og så bliver der godt nok større efterspørgsel. Vi kan sælge flere, men vi tjener heller ikke så mange penge på den. Så derfor har vi ikke lyst til at sælge så mange af dem. Og omvendt, hvis vi sætter prisen højere, så tjener vi flere penge, men vi sælger ikke så mange af dem. Så lige der midt i smørhullet, der har vi den optimale pris. Opgave 2. Der snakker vi så om et andet produkt. Der har vi en efterspørgselskurve, der hedder f af x lige 1000 gange 0,9 opløftet i x, og en udbudskurve, der hedder g af x lige 10 gange 1,2 opløftet i x. Og hvad er nu det for noget? Ja, det er eksponentielle funktioner. Dem får vi lige at se bagefter. En eksponentiel funktion, den har forskriften f af x lige b gange a af x. Og igen, b det er begyndelsesværdien, og a det er grundtallet, eller fremskrivningsfaktoren. Og det gælder for a, at det skal være et positivt tal, og det må ikke være 1. Skulle der stå det, for lige rettet. Hvis fremskrivningsfaktoren den er mindre end 1, så vil monotomiforholdene være aftagende. Og hvis a den er større end 1, så vil det være voksende. Og hvorfor må den ikke være 1? Jo, fordi så vil den bare lave en ret linje. Og så er det jo ikke en eksponentiel funktion længere. Og så bliver vi spurgt, hvor stor er efterspørgslen ved en pris på 400 kroner? Så gør vi ligesom før. Så siger vi, så skal vi have f af x er lige med 400. Og det vil sige 1000 gange 0,9 opløftet x er lige med 400. Så skal vi isolere x. Og det kan man jo ikke lige umiddelbart. Så bruger vi naturlige logaritmer her. De 400 delt med 1000. Og det hele det skal divideres med logaritmen af de 0,9. Altså af a-værdien. Og så får vi nogle tal, der ser sådan der ud, og resultatet det er 8700 enheder. Så altså prisen på 400, det vil give en efterspørgsel på 8700 enheder, da det stod i 1000 enheder. Og hvad hvis vi så sætter prisen til 200, der sker det samme, men så får vi så en efterspørgsel, der hedder 15.276 enheder, altså selvfølgelig en større efterspørgsel ved en lavere pris. Og igen er der en fejl der, og jeg lige får rettet.
Sådan, så blev de ting rettet. Så får vi så igen spørgsmålet, hvad er den mest optimale mængde af pris ud fra efterspørgsels- og udbudskurven, og ligesom i den forrige opgave, så skal vi finde skæringspunktet mellem de to. Og det gør vi igen ved hjælp af logaritmemagi. Og i den her situation, der får vi så 16,008, hvilket, hvis man plotter det ind i en af funktionerne, så giver det et udbud på. Det passer ikke. Det giver en pris på 8.000. Nej. Jeg skal se, om jeg kan redigere det her ud bagefter, for jeg gider ikke at starte forfra. Okay. Så den optimale mængde, den hedder 16.000 og 8 enheder. Og vi plotter det ind i en af vores funktioner, og i begge tilfælde vil det give 185,15 kroner. Og grafisk vil det se sådan her ud, og jeg kan lige gå ind i Algebra igen, og så siger vi simpelthen, at her har vi så vores to eksponentielle funktioner, og vi kan se, at efterspørgselsfunktionen den er faldende, og udbudsfunktionen den er stigende, ligesom vi så før. Og skæringspunktet, det hedder f(x) x der, og som vi lige har regnet ud, så her runder de lidt af, så det giver 16,01, det vil sige 16.010 enheder ved en pris på 185,15. Så har vi opgave 3. Nu skal vi kigge på omkostninger. Vi har en omkostningsfunktion for et produkt, der hedder f af x lige 60x plus 7.500. De 7.500 det er igen skæringspunktet af y-aksen, og det betyder, at selv uden produktion, så har vi en omkostning på 7.500. Så inden vi kommer i gang med at lave noget som helst, så koster det 7.500 at komme i gang. Vi får også lige at vide, at de maksimalt kan producere 250 paller, fordi det var paller, vi havde deroppe. Og hvad er så den samlede produktion for 110 paller? Der sætter vi simpelthen bare x-værdien antal paller. Det sætter vi ind i funktionen. F af 110, den er lige med 60 gange 110 plus 7.500, der giver 14.100 kroner. Og hvis de allerhøjst vil bruge 15.000 kroner om dagen til omkostninger, det kan vi bare gøre ved at sige, hvorhen giver funktionen 15.000 kroner, fordi så ved vi, at vi skal ikke producere mere end det resultat. Så vi siger, at f af x den er lige med 15.000, og det bliver så 60x plus 7.500. Det er lige med 15.000. Det vil sige, at x den er lige med 125. Det vil sige, at vi kan altså producere 125 paller, hvor omkostningerne så til sammen giver 15.000. Det vil sige, at alt under 125 paller, det vil kunne gøres for under 15.000 kroner. Og definitionsmængden og værdimængden, det var så de tal, vi lige kiggede på. Det mindste, man kan producere, det er 100, og de kan maksimum producere 250.